er jeg jo blevet anmeldt igen. Og jeg gør som sidst, jeg læser den selvfølgelig lige op. Til Kerteminde Kommune, jeg henvender mig som borger med en korrekt bekymring vedrørende førtidspensionist og så mig. Jeg anmoder kommunen om at vurdere, hvorvidt grundlaget for den tilkendte førtidspension fortsat er til stede. Ifølge en eller anden lov, bla bla bla. På den pågældende offentlige, gud er den der offentlig, ellers så var den der jo ikke, altså. Jeg gider da ikke at have en uofficiel TikTok-account. På den offentlige TikTok-profil, Miss Pinky 74, that's me, og Instagram-profil, Miss Pinky 74, that's me too, kan man over længere periode observere et aktivitetsniveau, der rejser tvivl om, hvorvidt arbejdsevnen reelt er varig og væsentligt nedsat. Det kan man da godt tage en diskussion om. Det har vi så gjort i dag med kommunen. Så der er ikke så meget at komme efter. Regelmæssig og vedvarende produktion af håndlavede produkter, rhinestones dekorationer med mere, herunder tilpasning af kundens ønsker og afsendelse af bestillinger. Det er de der 3 tryllestaver, vi snakker om. Dem ved kommunen godt om nu. Ja, så den er også vinklet af. Gentagende konfirmationskørelse i eget køretøj over en hel sæson. De bliver jo konfirmeret året rundt, sådan nogle banditter. Det kræver punktlighed, ansvar og fysisk mobilitet. Jeg har det hele. Og det, altså, just saying, that's why jeg kører i en gruppe. Jeg ved, der altid er biler, selvom jeg ikke kan. Og hvis jeg er kommet et sted, og jeg ikke kan køre mere, så er der altid en anden, der kan overtage min bil, hvis de får lov. Daglig produktion, redigering, uploading af videoindhold til sociale medier. Det er faktisk rigtigt. Den er god nok. Jeg vil bare lige sige, at jeg har faktisk også en Facebook. Tina Torndal Friis. Der kan I også følge mig. Det er bare, jeg har sådan 3 platforme, hvor jeg bare hygger mig rigtig meget. Deltagelse i events og aktiviteter uden for hjemmet. Du har igen fuldstændig ret. Det her er til, at jeg er med til ting uden for mit hjem. Det er sådan en rettighed, samtlige mennesker har. Det er okay. Det er okay at forlade sit hjem. Det er faktisk også okay, at jeg sidder og leger med sten. Det er også okay, at jeg kører konfirmationskørsel. Det er også okay, at jeg har solgt det, jeg har solgt, siger kommunen. Og denne strukturerede, tilbagevendende opgave, der kræver både fysisk og kognitiv arbejdsevne over tid, og som efter min vurdering, du er lidt af en læge, det må man sige, ja. Men efter din vurdering, kan sidde stille med det. Det forventes i et flexjob og skånejob. Yep. Så her har vi lige en anmelder, der er lidt klogere end de fleste. Både rehab og kommunens kontrolteam og og så alle de der lærer, jeg har været igennem. Der må man alligevel sige, jeg gad godt at se dit CV, fordi det må da boom af viden. Ja. Jeg anmoder derfor kommunen om at vurdere, om der er grundlag for en fornyet arbejdsvurdering af Tina Torndal Friis. Det er der ikke, sagde de i dag. At oplyse, om kommunen er bekendt med en offentlig dokumenteret aktivitetsniveau. Det er de også. Hvis kommunen fastholder, at der ikke er grundlag for en ny vurdering, forbeholder jeg mig retten til at indberette sagen for Ankestyrelsen. Ja, det er så noget, at man som førtidspensionist, når man lægger røven lidt i klaskehøjde og er en offentlig person, skal finde sig i. Nu har jeg så været ved kommunen til et møde på 2 timer. De var igen bare et rigtig dejligt sæt mennesker. Jeg stopper ikke med at lave mine TikToks. Jeg stopper ikke med at lave mine Reels. Jeg stopper ikke at lege med perler. Jeg stopper
heller ikke mere køre velgørenhed, når jeg kan. Fordi det må jeg gerne. Jeg må gerne. Og nu har de har revurderet mig. Og ja, jeg er desværre så syg i potten, så jeg forbliver førtidspensionist. Men endnu en anmeldelse. Anmeldelse nummer 2 er hermed afsluttet. Til alle jer førtidspensionister, der går og gemmer jer derude. I må godt have et liv. Til den næste, der anmelder mig. Anmeld mig for at være lidt for nuttet. Det. Og så skal du huske ikke at gøre det anonymt, fordi så skal jeg nok sende en taktale til dig. Thumbs up.